Ja, jeg skal så snakke om salte opløst i vand, hvor to forskellige salte blandes, og så skal jeg se om øh, en af de nye kombinationer, der vil komme ud af det, den er bundfald, fordi at det er tungt opløseligt i vand. Og den første, jeg har lige lidt problem, sådan der. Den første blanding, jeg har, det er kobbersulfat og natriumfosfat, ja, som bliver opløst i vand. Så er det sådan i vandet, så vil ionerne flyde frit, og de kan så også kombinere sig frit, så vi kan danne kobberfosfat og natriumsulfat. Så har jeg kigget i skemaet i bogen, hvor jeg så kan se, at kobberfosfat det er tungt opløseligt og vil derfor danne bundfald. Så for at jeg har lavet et ions reaktionsskema, hvor at jeg har afstemt kobberfosfatet. Og det er sådan, at når et salt, at selvom ionerne i et salt har forskellige ladninger og er ladet, så er sådan hele saltmolekylet neutralt og har ikke nogen ladning. Derfor skal ladningen i ionerne selvfølgelig udligne hinanden. Så jeg kan se her, at kobberionen har en ladning på +2, mens fosfationen har en ladning på -3. Derfor bliver jeg nødt til at sige, at for hver reaktion skal jeg bruge 3 kobberioner og 2 fosfationer, for at det går op, sådan, så jeg har 6 plusser i alt og 6 minusser i alt, så jeg kan få det her neutrale salt. Men som sagt, så blandede jeg jo både kobbersulfat og natriumfosfat, og ikke kun kobber og fosfat. Så der er jo selvfølgelig lidt mere til hele reaktionen i praksis. Den har jeg så hernede, hvor det er stofreaktionsskema, som jeg har afstemt. Her ved jeg jo fra det her skema, at jeg skal bruge 3 kobberioner og 2 fosfationer. Så derfor har jeg med det samme sagt, at jeg skal have 3 kobbersulfater og 2 natriumfosfater. Og så tjekker jeg, om der er lige mange atomer på hver side, eller lige mange ioner på hver side, fordi der skal være massebevarelse i sådan et skema. Så jeg har som sagt 3 kobberioner, det har jeg også herover. Så har jeg 2 fosfationer, det har jeg også herover. Så har jeg 2 gange 3 natriumioner. Jeg har så 3 gange 2 her, men det giver jo det samme, 6 natriumioner på hver side. Så har jeg 3 sulfationer, og det har jeg også her. Så der er massebevarelse, og reaktionsskemaet er afstemt. Så har jeg også lavet skemaet for en anden kombination, hvor jeg har blandet blynitrat og natriumsulfat. Her er det blysulfat, som danner bundfald, fordi det er tungt opløseligt. Her er jeg så heldig, at ladningen på blyionet og sulfationen er den samme. Både altså 2 plus og 2 minus. Så selvfølgelig med forskellige ladning, sådan positiv eller negativ, men samme grad. De er begge to divalente. Så når de bliver opløst i vand, så går de sammen og danner blysulfat. Og der behøver jeg ikke, som sagt, ikke afstemme, fordi at de allerede udligner hinanden. Så går jeg ned til hele reaktionen, hvor på mit stofreaktionsskema, hvor jeg også har natriumsulfat med, hvor jeg har blynitratet og natriumsulfatet, som så går hen og danner natriumnitrat og blysulfat. Igen så ved jeg heroppe fra, at jeg skal jo bare bruge 1 til 1 af de her ioner, så derfor har jeg ikke sat nogen, eller jeg har ikke sagt, at jeg skal bruge flere molekyler hernede, og så tjekker jeg, om jeg har massebevarelse, for at se, om jeg har gjort det rigtigt. Så jeg har 1 blyion, det har jeg også herover. Jeg har 1 sulfation, det har jeg også herover. Så har jeg 2 nitrationer og 2 natriumioner. De har så gået sammen og dannet 2 molekyler med 1 natrium og 1 nitration i hver. Så der er massebevarelse, og skemaet passer. Det var min aflevering. Undskyld, jeg kom til at lidt og hakke lidt.